olie. Velkommen tilbage, gutter. Det er jeg til Tips One. Afroyadi. Olie, vand. Okay, vi skal starte med at spille en kamp. Som nu. Så jeg vælger lige. Så skal vi lave Turning Challenge. Nej, ja, det... Nej. Og nu skal vi bare vælge 3 skridt. 1, 2, 3. Og nu vælger jeg 3 skridt. 1, 2, 3. Nej, det blev Danmark! Jeg blev fandme Atletico. Ej, Danmark, de er rent faktisk bedre nu. Ja, kom nu start. Og jeg vi kender gider mig. Pace. Og 4-2-2. Det er noget, jeg elsker. Hvem er det første term, så? Så lige efter vi knips, starter vi. Så er vi tilbage. Olie. Olie, vand. Det er præsentation. Det er sådan små afleveringer, jeg lige laver. Bum. Ja, jeg ved det. Starter vi. Okay. Olie, okay. Min sats, det er, at jeg vinder 3-0. Min, det er, at jeg vinder... Jeg skal lige sige... 2-1. Og jeg scorer første mål, selvfølgelig. Hvad fanden Så har vi sgu allerede indkast. Det var et dårligt kamera. Jeg kan ikke se noget. Mørker lort. Godt, så er shot indkast. Ja, det var da også meget skægt. Ja, ligesom skæg med Tallo. Nej, den holdt ikke. Jo, du kan bare blø, hvis den ikke holder. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at bløje. Han tager sgu dobbelt, men der kommer selvfølgelig igen. Don't with with. Knuckle-lol. Knuckle-lol. Det er ikke knuckle-ball, det er knuckle-lol. Er I klar til knuckle-lol? Det skulle da Christian Eriksen, der skal tage. Det var fandme dårligt. Hvad fanden laver han? La la la. Hallo. Den har jeg. Ikke... Bare blø. Bab min anden løg. Bare bløs. Nej, jeg starter. Det løg, så det skal ikke. Ej, der er Offside med Cornelius. Nakaringo. Bakalangalangalo. Medina. Hvor mange kender Medina? Det gør alle. Det er en fodboldspiller. Nej. Har du der? Ja. Og sin sanger. Fuck that need, but I'm a albatross. Nej. Kvæs. Det er kvæsling. Det er lort. Overlap. Stikning igen. Overlap. Den går ikke, hva'? Se. Fanden op. Fordi jeg sagde, at du skulle stikke den igen. Jeg skal ikke ligge og sove ham der. Den har jeg. Ikke. Se. Den har jeg 5, 4, 3. Den har jeg 5, 4, Overlap. 3. Første chance. 1. Frispark. Fuck, det skulle du få sygt, hvis taler om Danmark. De er et stort land. Det er ikke lille. Det er ikke lille slatterland. Ligesom slatterknib. Ja. Hvor mange kender Alexander Gissem Gårdsing? Han har givet sin gårdsen. Nå, Gissem Gårdsing. I skal også huske at subscribe GameSip. Der senere vores gode abonnenter. Han er mega sjov. I skal se In the Hood. Sex in the Hood. Det er en af vores yndlings. Det synes jeg er en proces. Hvis I er interesseret i det, så skal I bare gå ind og skrive game, og så SIP, det er lige med SIP. SIP. Det er altså ikke med sådan nogle lange bolde.
Nå ja, vi har glemt det vigtigste. Gå, kom. Vi har glemt det vigtigste. Det gør vi altid, når vi spiller. Gå, kom. Gør vi? Er det vi lærer? Se, er I klar til en konkurrence? Der er sgu en smuk. Ja, gud nu. Og ser vi den igen. Dernede, hva'? Nej! Jeg vil gerne en chance. Det er så dejligt lige de første chancer, ikke? Jeg kan ikke ramme en bold. Dejligt med frispark. Lagarango. Bitch, but I have my money. Programmet blev sponsoreret af Burger King. Stop! Den har vi alle sammen set. Nej, det har vi desværre ikke. Lagarango. Der, hva'? Nu kan vi ikke se, så vi ser her nu. Der. Jeg har lukket den. Nej, det har du ikke. Nej, du havde jo lukket den. Fuck, du klam, mand. Hvor mange kender Gud nu? Hvad fuck er det? Det ved jeg ikke. Jeg bare hører. Jeg kan godt lide at sige det. Lagarango. Det tror jeg lige. Nej, frispark! Er du dum, der skulle det offside? Ja, han er ikke så god til offside, ligesom. Aga! Jo. Kjær! Breathway, hvad fuck er det? Twist! Blomst. Sgu da ikke blomst. Kvist på banen igen. Så siger han Christian Eriksen. Nej, Fischer. Det kan godt være, at vi har et lidt dårligt kamera, men fordi vi har lige fået et GoPro, vi ikke lige kan bruge. Det går på 4 plus. Det er ret træls, at det ikke gør Der er det. ikke noget, der hedder det. Se. Nej, det var... Kelle! Eriksen! Løven. What the fuck, er det dig, der har den? Og ham der ikke, han har været en bøsse. Og ham der, han lugter ost. Den ligger sgu lige i himmelstand der. Til mig, jeg ved. Nej, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, hvorfor skulle det ikke frispark, så det kan lægge den anden, når han scorer? Nå, det kan det jo ikke. Der kommer ingen vegne med det der. Det er hvordan den leger med ham. Gør jeg ikke? Mhm. Det er fandme Hvad er følelsen af? Har vi Det er bare dig, der har bolden. Put it to get the screen. Putting the get stretch. Ja, hvad skal jeg sige, Paul? Paul? Hører jeg Paul nu? Ja. Det er også dejligt, og det er også offside. Fuck det. What the fuck? What the fuck? Jeg sagde, du kommer til at stå 3 nu. Magaling Nagarango. Det er fordi, jeg spiller. What the fuck? Ja, nu ved jeg, hvad din taktik er. Jeg skal bare lave den her taktik, som jeg til nu gør. Ja, du kan ikke noget af det. Det kan du se det, jo. Men det gør sgu ikke noget at se der, hva'? Hvad er blød? Ej, det kan du ikke se det ret. Fuck, han er pisse. Så står der 2-0. Det sagde han også i går. Sagde hun det? Hvem sagde det? Din mor. Nagarango. Det er sådan nogle familiære, ikke? Fordi der er sådan rundt om jorden, og det bliver... Ja, tegning. Offside. Nagarango.
Det er fordi, at jeg fører sådan. Jeg synes, hvem er det, der vundet alle kommer ind til videre? Mig. Du har heller ikke vundet mig nu. Dagaring. Okay. Skal de tage det hele? Der. Hvordan er god til livet? Ja, det synes jeg også. Fordi du kan ikke nemlig ikke score. Mit forsvar, det er en brutal mur. Brutal mur? Mm. Der! Han løber! Den havde vi også alle sammen set. Men den havde vi ikke spillet. Kanelvis. Lang bold, mand. Havde snydt. Det er jo snydt til mig. Ikke snydt til mig. Der har det lige gjort. Se der. Den næste år skal ikke lige. Fuck, jeg skal lige bruge noget. Det er fucking sindssygt. Okay, du må ikke tage bolden. Jeg skal lige gøre det sådan. Sådan der. Og jeg skal lige ned i forsvar. Jeg skal lige ned i forsvar. Vent. Nu, prøv at tage bolden for mig. Okay. Nej, okay, vent lige. Du kan ikke. Det var det. Hvor er godt kun. Men jeg kan ikke i FIFA 16. Til Waller man ikke kan. Nej, man kan ikke. Til Waller man ikke kan. Han lever! Altså, han lever. Målmand overspiller. Og hvad fanden, Bilal? Sumayo. Hun er en pige, somalisk. Hun er en somalisk pige, Sumayo. Fuck er det? Abdirrahmans storsøster. Fuck nej, det er ikke det, hun er. Jo, Sumayo. Nej. Jo, hun har den. Eddie. Jeg driller hende hele. Sumayo. Okay. Og Samsam. Samsam Mose. Bagaling balange. Han er godt nok god til at drible ud af banen, hva'? Synes I ikke også det? Han er god til at drible ud af banen, hva'? Kartofler. Og frikadønser. Med ekstra løg på. Og citronsaft. Og baconsaft. Og så holder du sgu ikke, ja? Jo, den går. Det gør den der ikke. Nel. Ja, og straffe. Free kick. Ej, så den skal lige sende over den her. Okay, den kommer sgu også. Ja, jeg tror det. Og linje. Støb. Jeg rød din tunge. Fuck, du klam. Yes. Yes. Nej. Det vil jeg aldrig komme til. Hvor mange kan nok med Rete Samsam? Hvorfor skal du have til at nævne navne? Vi skal snart lave en video med Samsam. Nu skal jeg. Til Waller, vi skal. Ja, det skal vi ikke. Fuck, han er lidt vild med målmand. Jeg kalder ham for Borneo, for jeg kan godt lide Borneo. Ja! Ja! Jeg har scoret, mine venner. Mine venner. Jeg har scoret. Yes, og nu er jeg selv med. Ja, man kan ikke se det. Man ikke. Den var med slå. Den var. Det er alligevel op på fast. Og man gik langt. Så var den helt klar. Du gør engang noget. Så er der også dejligt. Jeg kan bare et mål på den her. Men det kan jeg ikke. Så har det Hvis der er sat, det kan jeg ikke. Jeg har en 6. sats. Ja. Skallepanden. Ja. Nej, kom igen. Det er brave for det. Dangerous, so dangerous. I wanna do it again. Bitch, better up your mama. Nej, så det lyder rigtig dårligt. Siger du? Det gør alle. Dejligt. Ja, hvad blev? Hvad var? Kommentarerne er meget dårlige. Det er Martin Tyler alle end din mor. Offside. Det er også dejligt for mig, hva'? Det ligger meget godt. Nej, det kan jeg se. Boller. Det var rigtig meget godt. Det var sjovt. Skalle. Brave, der kom ind og fuckede det hele op.
Det er sgu ikke så langt. Dejligt frispark. Ja, Nå! Må du vinge galango? Det finder højre fod, den her. Nagaringarango. Ja, pussy. Fuck, han er base. Han er bedst. Hans mor hedder Marie. Ja! Jules mester bandit. Det skal den her kræfter mig stene i Den kuren. er ikke inde i kuren. Ej, det skal den sgu. Ej, det er bøvlet, hva'? Ja! Der er straf. Der Der er free kick. Free kick ind i udstiksrum. Nej! Kæft, det er nede, mand. Du kan løbe, ja. Og det er overlap. Det hed, der var en overlap. Det er lidt bøvlet. Nej, hvad er det? Det er dejligt. Ja, det kan du tro, det var. Så det ikke lige kuren, lige brødkuren, men en ekstra overlap. Lige. Det bedste Jørgen. Jørgen, the beast. Synes jeg blev helt akkurat. Der er lidt 5 minutter stillhed, tak. Dejligt. Men husk nu, I skal lige subscribe, ikke? Ellers er det ikke særlig godt. Så bliver jeg ked af det. Ja! Og jeg vil ikke være ked af det. Jamen. Kæft, det er træls. Fuck, det er træls, mand. 90 minutter, jamen går fuck det seriøst, mand. Nej! Det er klar. Kom nu. Ej. Nej! I got the base. Nej, fucking de sidste minutter. Ui, vand. Nå, der er nu før. Fucking heldig. Olie i vand. Nej, du vil sige til de forsvarsjælte banditter. Hvad er det dejligt lige for mig, hva'? Så gør jeg godt for straffe. Se ham der, men jeg flækker også ham. Og det var lidt skummelt, det der. Det var da dejligt for mig, hva'? Ham der, han er swag. Okay. Jeg styrer som altid, fordi boss... Jeg styrer, og boss så. I med smuk. Yadi banani. They can hear. Jeg går efter højre hjørne. Det er så ikke et. Kæft, jeg vil. Og nu skyder jeg lige i midten. Det er slut. Og nu skyder jeg lige i højre hjørne. Jeg tror det er venstre. Nej, det var det ikke. Nu skyder jeg bare i midten. Nej. Ej, er det for bøvlet, hva'? Ja, det var meget for dårligt. Hvis du hører. Fuck dig. Altså, han kigger. Jeg kigger, så bukserne de fiker. I got base.
I got the fakes. Hvor er det fucking nede? Dejligt. Så er det lidt skumt. Nå, hvis jeg ikke scorer, så har han vundet, og det er meget frygteligt for mig. Det er ligesom en pose. Er I klar, gutter? Er I klar, gutter? Der tonser han. Og jeg fandt sig misser han. Nej! Fuck, hvor nederen. Han vandt. Kæft noget bøvl, mand. Så siger vi bare lige tak for i dag. Charlotte, sig farvel. Sig farvel. Sig alligator. Ja, vi spiller bare hjemme også to. Jeg vandt fucking.